faktisk pinligt for Aarhus, at man ikke har styr på det. Jeg er stadig ingen dato fra, hvornår Aarhus får sin letbane, men letbaneselskabet fastholder, at man var klar til at køre forsvarligt, selvom Trafikstyrelsen har blokeret for banen indtil videre. God aften. Letbaneselskabet i Aarhus fastholder altså, at man var klar til at starte kørslen med passagerer i lørdags, hvor den store startfest måtte aflyses med timers varsel. I en redegørelse til borgmesteren i Aarhus siger Aarhus Letbane, at de problemer, der fik Trafikstyrelsen til at blokere en starttilladelse, kunne være løst hen ad vejen. Men både Aarhus Kommune og Region Midtjylland, som finansierer projektet til 3,5 milliarder kroner, ja, de kritiserer forløbet. Det var en fejlvurdering, og det er selvfølgelig kritisabelt. Og det er jo også bragt os i en situation, hvor vi ikke kunne åbne letbanen som planlagt, og det er klart utilfredsstillende. Ja, så lyder det fra borgmesteren i Aarhus, der ejer halvdelen af Aarhus Letbane, og heller ikke Region Midtjylland, der også ejer en andel af selskabet, der er regionsrådsformanden, heller ikke imponeret. Det med, at man troede, man kunne forhandle med Trafikstyrelsen, og sådan ligesom i kompromisverden, så kunne man give og tage lidt, og så fik man nok en tilladelse. Det har man undervurderet fuldstændig. Ja, nu er det så op til Aarhus Letbane at dokumentere overfor Trafikstyrelsen, at sikkerheden er på plads, og i mellemtiden, ja, der må borgerne i Østjylland så væbne sig med tålmodighed. Ifølge planen skulle letbanen have kørt i Aarhus i lørdags og videre sydpå til Odder på skinnerne her i slutningen af november. Men foreløbig må de fremtidige passagerer kigge længe efter toget. Det er da træls, når vi skal køre inden for Aarhus. Det er nemmere at køre med toget, end det er med bussen. Det kommer bag på dem, at de kan få et tilladelse. Det er den vigtigste tilladelse, det er at hvad hedder det, befordre mennesker. Ikke? Den burde de jo have i orden, jo. De nye tog triller nemlig fortsat kun rundt på anlægget hos Aarhus Letbane, selvom firmaet holder fast i, at togene sagtens kunne køre med passagerer gennem byen. Hvis det stod til dig, var letbanen så op at køre igen? Ja, det var den. Vi har en uafhængig tredjepart, som har givet os en anmærkningsfri rapport, der siger, at letbanen kan åbne. Så det mener jeg, ja. God formiddag, alle sammen. Og ifølge borgmesteren er det da også kun papirarbejdet, der mangler at komme på plads. Når det gælder den fysiske sikkerhed, så er den fysiske sikkerhed i forhold til Aarhus Letbane på plads. Og det skal man ikke være bekymret for, heller ikke når den engang åbner. Men foreløbig vil Trafikstyrelsen ikke godkende de planer, Aarhus Letbane og operatøren Keolis har lagt for, hvordan de vil håndtere sikkerheden. Det gælder for eksempel i forhold til risikoen for trafikulykker eller hvis en passager får en arm i klemme. Det kan jo godt være, at Aarhus Letbane og Keolis har den opfattelse, at det er helt sikkert at køre. Det kan da være, at de har ret i det. Altså, men problemet er, at de er nødt til at kunne godtgøre, hvordan det hænger sammen, og de er nødt til at kunne præsentere noget, der er så overbevisende, så vi er i stand til at godkende det. Og borgmesteren i Aarhus erkender det også, at den del af opgaven har Aarhus Letbane ikke løst godt nok. Det arbejde har man tilsyneladende undervurderet omfanget af. Det er i hvert fald ikke kommet på plads tids nok, og derfor er det selvfølgelig også ganske utilfredsstillende. Ifølge Aarhus Letbane hænger den mangelfulde dokumentation til Trafikstyrelsen blandt andet sammen med travlhed op til, at letbanen skulle sættes i drift. Der har vi ikke fået hurtigt nok dialog der. Det må vi jo bare kende. Men er det godt nok? Hvis det havde været godt nok, så havde jeg ikke stået og haft den her samtale med dig, så det er ikke godt nok. Og selv når Aarhus Letbane så har afleveret tilfredsstillende dokumentation for sikkerheden, så kan der ifølge Trafikstyrelsen gå 1,5 til 2 måneder, før togene kommer ud og kører, og du kan på vores hjemmeside dykke dybere ned i den her sag, og blandt andet finde hele redegørelsen for, at letbanen altså er sat på hold. Find den herinde på dr.dk.